Jamen, vi er så taget op i det dejlige Nordsjælland på, hvad der måske er årets varmeste sommerdag, for at besøge projektleder Steen Mårup. Det skal nok blive et skønt interview. Jamen, goddag Sten, og tak fordi vi måtte komme og besøge dig. Goddag Henning. På årets varmeste dag ser det ud til. Det er godt valgt. Opgaverne, jeg typisk løser, det er nogen, hvor man har konstateret, at det her det kan man ikke helt selv, eller der er brug for en specialistviden, eller der er brug for en, der har prøvet en svær problemstilling før, som man anerkender er svært, men måske har prøvet at løse med egne ressourcer. Jeg kan måske mest af alt også undersøge af virksomheden, om forudsætningerne er til stede, rådgiver både forretning og IT omkring, hvor det er. Jeg synes, at der er nogle ting, der skal rettes op på, for at man kan være sikker på at komme i mål. Det er rigtigt, måske også der jeg startede, det var på ikke at være IT, men at bestille systemer, sætte dem i drift, have samarbejde med IT omkring en førstegangs introduktion af IT i en funktion. Og så har jeg været omkring nogle tunge IT-mæssige ting, både projektledelsesmæssigt, men også teknisk, og er også kommet til den konklusion, at mange af de ting, hvor man kan gøre en forskel, både som ansat og som konsulent, det er mere i at få struktureret krav, forretningsudvikling, forretningsforståelsen, og give et godt grundlag for, at IT kan gøre deres ting. Fordi en professionel IT-afdeling, typisk bestående også af sourcing-partnere, skal jo have et godt og professionelt sammenskruet afdækning af krav. Min reelle baggrund er en kombination af sociologi, psykologi, ting fra Københavns Universitet, men det er også en datanog-baggrund. Det er også der, hvor jeg har den mest hardcore kompetence. Men det er tit, at hemmeligheden ved at lykkes med projekterne ligger ikke bare i teknologien, men også i at få den til at spille sammen med virksomhedens udvikling og personers udvikling og forståelse for, hvorfor kan det indimellem være svært. Og det handler mere om psykologi og sociologi og forretningsindsigt. De færreste virksomheder har tingene til at drive deres virksomhed liggende i et IT-system. Det er tit en stor sammensurium af forskellige systemer, og derfor er det meget svært at sige, at man kan lige købe sig til en IT Business Intelligence løsning, som om det var en dims. Der er nogen, der har lavet nogle færdige ting, som giver visse glimrende grundlag, men tit er det nødvendigt at sammenstille data på kryds og tværs, så det faktisk passer til sådan, som man gerne vil drive sin virksomhed. Så det er ikke IT-systemet, der bestemmer, hvordan man kigger på Business Intelligence, men omvendt, hvad er det, vi vil opnå med det? En indsigt i, hvordan det går i vores forretning. Traditionelt kan man sige, at BI var et spørgsmål om ledelsesinformation, og om, at ledelsen efterspurgte data. Men det, man ser mange gange, er, at dem, der har problemerne, dem, der skal løse tingene i dagligdagen, er ikke nødvendigvis ledelsen. Så der er skiftet fra, hvad BI var engang, og hvor bredt det dækker i dag. Helt konkret synes jeg, at man skal lægge sin outsourcing-strategi, som man sikkert har i virksomheden, det har de fleste i dag, lidt til side. Det lyder lidt arrogant, men det synes jeg, man skal gøre. Og kigge på det på en frisk, og så se, hvad er det, vi har brug for at denne her forretningsudvikling kommer i stand i denne her virksomhed. Hvor er vi stærke, hvor er vi ikke? Hvor er vi måske stærke, men kan ikke undvære personerne? Hvor er der nogle områder, som egner sig til at få støtte til? Det kan også være i specifikations- og afklaringsprocessen. Det kan godt være, at det er forretningen, der får en hjælp til tingene, fordi de får nogle kompetente folk fra outsourcing-organisationen. Men sige, hvad vil vi eje? Hvad skal vi kunne selv? Hvor kan vi få støtte, men skal eje det? Hvor skal vi kun sætte retningslinjerne og bestemme, hvordan resultatet skal se ud? Og som egner sig til endnu større grad af outsourcing. Og det kan godt være meget anderledes for en BI-løsning i forhold til et produktionssystem, hvordan det snit skal ligge. Så kig lidt på det, differentieret fra sag til sag.
Der, hvor jeg kan bidrage til en afklaring af, hvordan skal den sourcing-strategi se ud inden for det her område, det er så ved at gå ind og stille nogle af de spørgsmål ved roller, ved et fremtidig organisation, ved hvad der er centralt at eje og ikke eje, både i en idéfase, i en udviklingsfase, i driftsættelse, i support bagefter, og typisk vil kompetencerne have et skifte undervejs. Og det kræver en forståelse for, hvad skal der til for alt i alt at drive en BI-løsning. Både i definitioner af data og mål og styring, og hvad man vil opnå, og hvordan man ruller det ud i organisationen. Læring, undervisning, kulturel forandring, det er nogle af de ting, som jeg synes mange virksomheder overser, fordi der skal ændres på arbejdsgangen, der skal ændres på, hvem har ansvaret, der bliver ændret på nogle ting, man ikke lige havde forestillet sig. Det er jo bare en IT-løsning, men det er det ikke bare. Det er typisk også en organisatorisk forandring. Agilt er på mange måder et modeord og noget, der skal stå i enhver jobannonce, og hvis det ikke står der, så er det som om, at der er noget forkert. Man kan sige, at mange gange med det har man bygget ind i udviklingsmodellen, at alt ikke er klart, og ikke kan være klart fra starten af. Der er det gamle motto for klassisk systemudvikling, når man er færdig, og systemet er afleveret, og man så siger i forretningen, det har været en fantastisk proces. Nu ved vi, hvad det var, vi skulle have bestilt. Men det kunne vi jo ikke have bestilt. Øvrigt var det ikke os, der var der for 2,5 år siden. Organisationen var heller ikke den organisation. Og tingene har ændret sig undervejs. Så selv hvis vi havde været fantastiske i at vide det hele, så kunne vi ikke have bestilt det, vi står med i dag. Fordi tingene har ændret sig. Og det er jo så hemmeligheden ved det, kan man sige, som er så banalt som noget, at der gives plads til, at organisationer ændrer sig, opgaver ændrer sig, prioriteter ændrer sig, markedet ændrer sig, og det må man bygge ind i sin udviklingsmodel, sådan at det er noget givet fra starten af. Vores svar i nogle klassiske vandfaldsprojekter har været, så skal vi fryse det hele fast, fordi ellers har juristerne ikke en chance for at holde leverandøren op på noget. Det er sikkert rigtigt. Og jurister at holde leverandører op på er allerede en forkert problemstilling. Fordi der er ikke plads til at løse det på andre måder. Man kan sagtens holde styr på sine leverandører og give plads til, at der er dynamik, der netop baserer sig på, målene ændrer sig, men vi bliver også klogere undervejs. Og den sidste del er måske den mest oversete, at noget af det er en læring undervejs, og man bliver skarpere på egen organisation, egen måde at drive mål og forandringer på, og det kommer gradvist, og gradvist skal man så også ændre på styring og prioriteter. Der synes jeg, der er en dejlig rummelighed, som er tænkt i de erfaringsbaserede metoder. Typisk vil jeg spørge, hvordan de driver deres Scrum-proces. Jeg vil meget gerne have lov at tale med hele organisationen, det er at tale med den enkelte udvikler, tale med Scrum Masteren, tale med Product Owner, spørge, hvordan de forstår deres roller, hvordan oplever de, hvad der virker, hvad der ikke virker. Og det er bare en Scrum-måde igen. Kig på det, høst ind, tag erfaringerne og justere. På den måde bliver det en integreret del af Scrum-processen og facilitere, at man justerer undervejs. Så lav en faktuel afdækning, korte interviews, summere op, hvad der er godt og dårligt, sige, hvad magter vi at gøre noget ved nu, tag det åbent, tag det som, at det er en rejse, man er på vej til, og også erkend, at ikke alle metodikker og alle styringsmekanismer behøver at være på plads, for at man kan starte Scrum. Jeg synes, man skal starte lige præcis der, hvor man er i den enkelte organisation, og gradvist bygge på. Så opnår man en modenhed. Man bliver bedre til at køre tilbageblikkende. Man bliver bedre til at komme hen til, hvad kan og vil vi ændre, og holde sig selv op på det, og se at finde sin måde, en ansvarlig måde, nemlig den, hvor de alle føler sig forpligtet og spiller rollerne rigtigt. Det er meget rigtigt at tage det der, hvor man nu er i den enkelte organisation. Lad være med at tænke, at vi må først have ændret organisationen til at være agil, før vi kan begynde at køre agile projekter. Det kommer typisk den anden vej rundt. Start småt, start i et projekt, byg på med kompetencerne, måske have en uddannet Scrum Master, det vil anbefale, og Product Owner også kender roller og rammer, men så kør med teamet og beskriv metodikkerne og få dem ind under huden.
En anden ting, der er rigtig vigtig at huske med det agile, det er, at man faktisk ser fiaskoerne og de små ting, der går galt undervejs i øjnene og bygger det ind i modellen. Når metoden er, at hvis det ikke virker, så ændrer vi det, så justerer vi det. De projekter, der har mest tendens til at mislykkes, det er dem, hvor forretning og IT ikke sammen står for udviklingen. Prøv at lave teams, der ikke afspejler, det er IT og det er forretningsansvar, men byg det op som team, så det ikke bliver så meget dem og I, men det bliver også et fælles projekt. Jeg har tit set, at det handler om at få de rigtige kompetencer samlet. Det skal der også være nogen, der ser, og jeg har set mig som brobygger der, og som kender begge verdener, og også kan pege på forretning og sige, at her skal I supplere med nogle ting, hvad med sådan og sådan, og pleje til IT at sige, her er der altså også noget, hvor I kunne have gavn af at have nogle forretningsfolk tættere på jer. Jeg kan sige, at et af mine store fritidsinteresser, det er natur. Særligt typisk er det med det tætte på naturen. Det er det, når jeg sejler. Jeg har gjort det siden starten af 80'erne, så det er snart 40 år. I store og små både. Meget glad for naturen også der, men også for det team, man er, når man sejler. Og på den måde er der noget, der minder om hinanden med det gode team. Så det er mere at være orkestrator og Scrum Master, kunne man næsten sige, men i hvert fald iscenesætter, at kompetencerne kommer rigtig i spil. Det er det, der er det rigtig dejlige ved at sejle.